真的你的那个都完了。隔壁是火车站，下面写了两个快餐馆。美女，我是北京。Yeah, for café es el que va a ojo. ¿Qué es lo que es? ¿Lino Coliseo? Bueno, tú vas a comer más de Juan. ¿Qué es lo que es? ¿Qué es lo que es? Jeg er da helt sikker på, at sidst jeg var her, der var de der også i gang med at montere vinduer. Åh ja. Ting. Tak. For øvrigt, så er der nok også mange. Så jeg har efterhånden gået meget rundt i gaderne i Aarhus. Nyt arkitekturen, og så jeg har før også været på en cykeltur, hvor vi fik fortalt lidt om arkitekturen. Og på sådan en tur her, bare for at gå ned til Netto, så kan jeg jo godt komme i tanke om, at jeg skulle også holde foredrag på grund af Højskole, om alle de her husmalerier, som der er i Aarhus. Lav sur. Kold vind i knæs, tør hække. Vi går gennem gadernes guldlabyrint. For at lære at se, hvor man kigger. Når jeg tænker